Jeg skal fortælle om Karen Blixens værk Vintereventyr, og Karen Blixen, hun er en berømt dansk forfatter, og hun er også kendt i udlandet, og hun er blevet kendt på baggrund af hendes værker 7 fantastiske fortællinger, Vintereventyr og Den afrikanske farm, som så senere hen er blevet filmatiseret. Værket Vintereventyr det består af 11 forskellige kunsteventyr, og selve værket er skrevet i år 1942. Eventyrene det behandler temaerne kærlighed, skæbne og meningsløshed. Og så er værket skrevet i en periode, hvor eksistentialismen den er meget vigtig. Dette kommer blandt andet til udtryk gennem meningsløshed, som er synlig i mange af hendes historier. Derudover mener man, at livet består af en lang række valg, som bruges til at skabe sin egen personlighed og frihed. Eksistentialismen kommer blandt andet til udtryk i en af hendes eventyr, Skibsdrengens fortælling, som handler om hovedpersonen Simon, som er en skibsdreng, der er forelsket i en 13-14-årig ung pige ved navn Nora. I begyndelsen af historien, der befinder vi os på skib ved navn Charlotte, og på det her skib, der er der sådan en fugl, som sidder fast i skibets mast. Simon han vælger at kravle op i masten og befri fuglen, og efter han har befriet den, så bider den så ham med fingre, og til gengæld så giver den så et slag i hovedet. Herefter så sker der så et spring i tiden, hvor man så kommer 2 år længere frem i tiden, hvor vi så får at vide, at han nu befinder sig på skibet Hebe, som så ligger i til havn i Norge. Vi får at vide, at Simon han er kommet i land, og han er i færd med at sælge appelsiner på et andet marked. På det her marked der får han så øje på pigen Nora, og hun kommer så hen til ham. Simon han tilbyder hende i den her forbindelse så en appelsin for et kys. Men Nora hun siger ja til det her tilbud, men pigen har ikke mulighed for at give en kysse, i det hendes far kommer. Hun siger så til ham, at han kan komme dagen efter om aftenen, hvor han så vil få det her kys. Det her tilbud det siger han så ja til fra Nora, men uheldigvis så skal Simon den aften blive på skibet, hvorimod resten af mandskabet det skal så i havn. Han er så også så heldig, at han møder nogle russere, som tilbyder sig ham i land, og de tager sig på værtshus sammen, og her der bliver den største af russerne Ivan fuld. Simon kan ikke lide at gå fra russerne, i det de nu har sejlet ham i land, men han prøver på en måde at komme væk fra de her russere, fordi han jo skal mødes med hende her Nora. Simon han har prøvet så den her forbindelse at stikke af for russerne, men det opdager russeren Ivan så, og han vælger så at kramme ham. Det Simon så gør, det er, at han stikker Ivan ned med en kniv, hvorefter han så dør. Simon han løber herefter for sit liv, eftersom de andre russere nu er på jagt efter ham. På sin vej der møder han lille pige Nora, og hun giver ham et kys og lover ham evigt troskab. Og Simon skal hurtigt videre i det, at russerne som var efter ham. Og på sin vej der løber han så ind til en gammel kone, som hedder Sunniva. Og det er så åbenbart den fugl han befriede tidligere, det er Sunniva. Og hun gemmer ham så for russerne og får hendes oldesøns svoger til at bringe ham tilbage til det skib han kom fra. Tid og miljø. I forhold til det miljø vi befinder os i, der er vi jo i starten af historien på skibet Charlotte, og så sker der det her spring, hvor vi så 2 år senere er i Norge på skibet Hebe, og det er sådan her lille landsby der ligger udenfor der hvor de er gået i havn. Selve historien for den tid strækker sig over 2 år, men den begivenhed som historien handler om strækker sig kun over 2 dage. Vi får ikke noget at vide i forhold til den tidsperiode vi finder os i, men vi får at vide at Simon er i færd med at sælge appelsiner, og appelsinerne kommer først til Danmark i anden halvdel af 1800-tallet, og samtidig så kunne historien godt have fundet sted i samtiden, altså omkring der hvor bogen er blevet skrevet i år 1942, og så på baggrund af det vil jeg mene at historien den finder sted i omkring 1900-tallet. For at undersøge eventyrets struktur har jeg gjort brug af aktantmodellen, hvor subjektet det er hovedpersonen, som alle begivenheder drejer sig om, og det er selvfølgelig Simon. Objektet det er at få et kys fra Nora. Hjælperen det vil jeg mene er Sunniva, fordi hun hjælper Simon med at flytte fra russerne. Men så er russerne også, en hjælper, fordi de hjælper Simon i land og hjælper ham med at møde Nora. Men samtidig så er de også modstandere, da de prøver at få fat i ham, eftersom han nu har dræbt Ivan. Giveren det er altså Nora, og modtageren det er Simon. Det er en tredje persons alvidende fortæller, og temaerne i historien det er kærlighed og skæbne, og grunden til at det er skæbne, det er fordi at Simons liv ændrer sig gennem tilfældigheder, når han møder forskellige
personer, den her Fu, Nora og Ivan. Og i forhold til de her valg, og det er det, man møder, der bringer vi også videre til perspektivering af perioden, fordi som sagt, det der med evolutionismen, det kommer til udtryk gennem det her meningsløshed, samt de valg, man træffer. Og man kan sige, at Timon han træffer en lang række af valg gennem historien. Men så vælger han at slippe fuglen fri, og så vælger han at stikke russeren ned, samt så vælger han også at møde med Nora igen, som alt. Altså alle de her ting har indflydelse og konsekvenser for ham.